Så. Så er det overstået. Så er det. Jeg er lidt ked af det. Goddag derude, Prisa her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Nu er det altså blevet dagen, og det er en video, som de fleste, der følger med, nok har ventet på. 5:46 om morgenen, og vi skal være på Hillerød Hospital klokken 7:15, altså 7:15. Og det skal vi, fordi at vores barn, vores første søn, kommer til verden i dag, forhåbentlig. Problemet er jo lidt, at han ligger forkert, så derfor så skal Dorte have et planlagt kejsersnit en uge før termin. Du kan gerne komme til verden i dag, og vi glæder os sindssygt meget. Nu har jeg oplevet en del ting efterhånden gennem fodbold. Jeg har spillet kamp på Camp Nou, altså FC Barcelonas hjemmebane. Jeg fik scoret et mål og lagt op til de to andre. Jeg har spillet kamp på Atletico Madrids hjemmebane. He gets a lucky deflection. Yaya Toure into Mengo, posted in. Jeg har fået selveste Cristiano Ronaldo til at stå og klappe af mig. Hele Danmarks Prise møder hele verdens Ronaldo. Og verdensstjernen kunne lide, hvad han så. Og jeg har mødt mit barndoms idol. Og ja, jeg har oplevet en masse ting inden for fodbold og lært mit drømmetrik en tribillion rundt, som var det store mål, da jeg startede med at lave tricks med fodbold. Men der er mange, der siger, at det, og de fleste siger, at det største, man kan opleve, det er at blive far og mor. Det er at få sit eget lille barn. Det håber jeg selvfølgelig. Jeg håber, at dagen i dag, den kan slå alle de andre oplevelser, jeg har fået. Jeg ved det jo ikke. Jeg har ikke prøvet det endnu, men det finder jeg ud af her om 5-6 timer, måske 7 timer. Der skulle han gerne komme til verden. Dorte, hun er sat til at skulle få kejsersnittet ved klokken 10. 10:30 deromkring, og så tager det altså en time derfra, halvanden måske, og så har vi altså vores søn i vores arme, så der er altså ikke lang tid tilbage. Så hvis I glæder jer til at se videoen, så like den selvfølgelig gerne nu. Det er jo set kæmpe stor pris på. Uha. Uha. Så er det lidt, hva'? Ja. Det er mærkeligt. Det er meget mærkeligt. Om 5-6 timers tid, yeah. Så skulle han gerne ligge i din arm. Ja. Yeah. Ej, hvor det er mærkeligt. Det er så mærkeligt. Tænker, når vi kommer tilbage hertil, så er vi tre. Så er vi bare lidt, ja, det er vi jo egentlig også nu. Ja. Men så kan vi se ham. Og så kan han se, hvor han skal bo det næste lange stykke tid. Ja, room tour. Det bliver så godt, og han skal selvfølgelig bo herinde, hvor vi står lige nu. Og hvis I ikke har set det, jamen, så har jeg startet mit eget online fodboldhold op, som I meget gerne må gå ind og følge på Instagram. Det vil sætte kæmpe stor pris på. Brise FC hedder vi derinde, hvor man kan blive inspireret og motiveret fra en masse forskellige typer, der kan en masse forskellige ting med bolden. Så jeg synes virkelig, det er et fedt projekt, vi har stablet på benene. Gå gerne ind og følge med. Og vigtigst af alt, så må I selvfølgelig meget gerne også gå ind og følge Dorte på Instagram. Dorte_Lund_, så kan I følge med på hele rejsen med den unge. Man skal ikke få pakket det sidste, og så bare komme afsted. Og så husk at følge med ind på Instagram på Dortes. I kan selvfølgelig også følge min Instagram, min danske Instagram, Brian Brise. Men nu skal vi altså afsted. Så er det altså nu. Så. Hop. Ej. Pakke til et par dage. Til et par dage, ja. Uha. Nu nærmer det sig. Sweet. Jeg ved ikke helt, hvad man skal sige. Så er det ind i bilen. Den holder lige om på den anden side, så jeg skal lige hen og hente tingene. Nu kører vi lige hen til Dorte, så får vi tingene ind. Og så er det altså mod Hillerød Hospital. Det bliver en crazy dag i dag. Jeg tror slet ikke, vi aner, hvad det er, vi går ind til. Vi er jo selv kommet til verden på samme måde, men vi aner slet ikke, hvad vi går ind til. Nattesøvn, ødelagt, I don't know. Jeg ved det ikke. Jeg hører mange ting, men jeg vælger at lade være med at lytte alt for meget. Så er spørgsmålet så om vi er her. 10 minutter, kvarter, så er vi der. Det er god tid. Det bliver spændende. Så er vi fremme. Dorte lige går ud. Hun er klar. Vi skal lade tingene ligge i bilen. Det er noget med, hvor man kun har en lille pose med til at starte med. Og når vi så får vores rum, værelse bagefter, så må vi så tage det hele med. Vi skal være heroppe i 48 timer. Så det er altså ikke kun lige ind at få kejsersnittet så ud igen. Vi skal være her indtil på lørdag. Det er torsdag, når det er filmet torsdag morgen. Og vi skal være til lørdag, hvis alt går, som det skal, selvfølgelig. Så. Har du fået en ting? Ja. Ja.
Snart skal du have en skjort på. Mm. Jeg skal også have noget på. En hue. Mm-hmm. Og så en... Hvad er sådan en blå... Kitten. Blå kitten. Ja, så. Så ligger vi her. Mm. Klar. Klar parat. Ja, 2 timers tid. Ja. Så skal du på det... Brixen, okay. Eller hvad siger man? Så når vi lige sover 2 timer. Jeg ligger puklet. Om 3 timer, der er han i hvert fald ud. Ja. Men om det er nok også om 2,5. Så ligger han her mellem os. Mm. Men jeg ved ikke, om det er de her, han skal ligge med dig. Vi får nok en anden stue, tror du ikke? Jo, det tænker jeg. Jeg ved ikke engang, hvad det her er for en stue, men altså... Vi skal i hvert fald på opvågning stue bagefter, og så hen på barselsgangen sidst. Klokken er 25 minutter i 9. Puh, ja. Nu nærmer vi os. Var det 9:45, vi bliver hentet? Mm. Eller vi kommer ind her 9:00, men 9:45 skal vi ind på operationsbordet. Mm. Du skal den her på. Jeg glæder mig til at se. Så er du kommet i skjorten. Det er ikke den skjort, du tager på, når du skal i byen, er det? Nej, ikke rigtigt. Det er behageligt. Det er sådan lidt håndklædagtigt. Ja. Så kan vi andre spise lidt. Må du smage? Det skal jo være basende. Nej, det må du ikke. Du må ikke spise eller drikke. Så er der få minutter. Så er der ikke mange minutter. 5-10 minutter, sagde de. Så skal du ind på Brixen. Det er altså ikke herinde, det er inde bagved. Det er ikke herinde. Vi vil bare lige få et lille rum. Ja. Jeg er kommet i... Du ligger som slagter. Nej, jeg har ikke engang set mig selv. Okay, det sidder lidt højere op. Ja, jeg tror, han er lidt længere. Så. Det kan være, det er mig, der skal være læge. Okay. Vil du være tryg ved det? Nej. Det skal nok blive godt. Så er du mor lige ved det. Du må far lige om lidt. Altså, det er lige om lidt. Det tager jo, altså når det går i gang, så tager det jo et par minutter, så er han ude. Ja. Så skal de selvfølgelig syge det sammen og sådan noget, så det tager lidt længere tid, men så er han ude. Ja, det er vildt. Ej. Nå. Ligner han dig eller mig? Så er du færdig. Ja. Ja. Så. Får du den på en af fingrene. Der. Så. Så er det overstået. Nå, det keder jeg det. Skal jeg lade? Det må være ligesom mor. Når hun ikke får sin vilje. Han er sådan. Han skal lige lære det jo. Skal de lære at følge med? Slet ikke, hvad han går ind til. Det gør vi sådan set heller ikke, men... Nej, det gør vi sådan set overhovedet ikke. Ligner han mest dig, eller ligner han mest mig? Nej. Det synes du? Det synes jeg. Der var en heldig, hva'? Mm-hmm. Så holder far ham på første gang? Det så. Anden gang. Anden gang. Så har du lige sidder med ham. Første gang, jeg sidder selv med ham. Godt lige at suge på sin tommeltøj. Det var så fint, jeg er. Hej hej. Hej hej. Så? Så er vi på den anden side. Ja, hvad er klokken nu? 2:30? 2:30, tror jeg. 2:30? Ja. Så vi har været her siden klokken 7? Kvart 7. Ja. Puh, er det tidligt. Ja. Det er mange timer. Vi er jo været trætte. Mm, meget. Overnat. De næste 2 nætter. Mm. Hvordan har du det? Jeg har det okay. Jeg er ved at sådan være øm i såret hernede, hvor jeg er blevet skåret op, jo. Så ja, vi er blevet forældre til vores første søn. Han har alle 10 fingre, han har 10 tær. Ja, det hele spiller egentlig, så det er vi selvfølgelig taknemmelige og utrolig glade for. Det er selvfølgelig også vigtigst af alt, at han er sund og rask. Dorte har det godt, trods omstændighederne. Det hele gik, som det skulle, siger lægerne, så det krydser vi selvfølgelig fingre for. Så nu skal vi bare ligge her og slappe af. Jeg er godt nok træt, jeg vil godt bruge en lur. Så vi venter på, at der kommer mad lidt senere også. Dorte har lige fået lidt her. Hun må endelig begynde at spise igen. Du må ikke drikke sodavand. Nej. Du må drikke rød. Rød saftevand. Og vand indtil videre. Ja. Og snart skal du op og gå. For ligesom at få gang i hele kroppen igen. Mm. Lige nu, eller siden klokken 10 i morges, har du ligget i den seng der. Men det var måske ikke så slemt, som du havde regnet med.
Altså hvis du sådan tager det hele, så nu sidder nogen der skal i samme situation. Altså det er måske mere tanken om nål og. Ja, det havde nok frygtet det værre, men det er nok også mere tanken om det, alt det man skal igennem med. Ja. Det her med at man skal stikke sig og skæres i og alt det man ikke har lyst til, og det der med at man ikke ved hvad man går ind til. Nej. Det tog jo 5 minutter, så var han jo faktisk ude. Mm. Så tog det så 45 minutter ligesom at sy sammen igen. Ja. Men efter de 5 minutter, så var du egentlig meget rolig. Så lå han i dine hænder, og så havde du egentlig bare styr på det. Dorte, hun var også lidt flabet, og så filmede hun mig før, mens jeg sov. Ja. Det har været en lang dag, selv det nok er Dorte, der burde være mest smadret, så synes jeg faktisk også, det har været en lang dag. Jeg skulle køre og slæbt alle tingene op på værelset her. Det var en længere tur for alle tingene heroppe. Gik forkert 3 gange. Kunne ikke komme med den rigtige elevator, vidste ikke, hvor jeg skulle gå hen. Og ja, det tog lidt længere tid. Hvad er klokken nu? Den er 10:07. 10:07, og det føles bare, som om klokken den er 10. Ja, 11. Der er selv magt udenfor. Og husk at gå ind og følge med på Instagram, dortelund_. Der kan jeg selvfølgelig med på hele rejsen. Der kommer det bliver updates dagen på. Og min Instagram, Brian Brise, må jeg også meget gerne følge med på. Det vil sætte kæmpe stor pris på. Nu ligger vi lige og nyder den sidste tid her på dag 1 sammen med vores lille søn her. Vi håber selvfølgelig, I har nyt at se med, og angående navnet, så skal vi lige være helt 100% sikre på, at det er det navn, vi vil bruge. Så derfor så nævner vi det altså ikke lige i den her video. Det kommer nok i det næste video. Vi er næsten sikre på, at det skal være det, men vi vil lige have natten til at tænke over det, og så kommer vi altså med en melding i det næste video. Så I kan godt glæde jer til at få navnet at vide. Og like selvfølgelig gerne videoen, hvis I kunne lide den. Abonner på kanalen, og ja, gå ind og tjek de andre sociale medier ud, som er nævnt. Og nu er vi altså blevet forældre for første gang, og vi er virkelig glade, og det er en kæmpe oplevelse. Jeg tror ikke helt, det er gået op for os endnu, hvad der rent faktisk er sket, når vi har haft familie på besøg, som har haft en baby med. Jamen, så er det jo ligesom dem, der har babyen. Så kan det være, man holder babyen, og så skal han jo så tilbage igen. Men nu er han jo hos os. Nu går han ingen steder. Det er virkelig mærkeligt. Så det skal vi lige vende os til, men jeg er sikker på, at det bliver så fedt. Det er allerede fedt, men det bliver endnu federe med tiden. Vi ses. Så holder far ham på første gang? Næste. Anden gang. Anden gang. Nå, du lige sidder med ham. Første gang, jeg sidder selv med ham. Godt lige at suge på sine tommeltøj. Det var så fint, jeg lov.